hvor dum. Au, det gør faktisk rent faktisk ondt. Kom, lille ven. Det hedder det bare kronen. Ja, yeah. Er det okay, nu skal jeg hjælpe dig. Her er min ballon. Tak, skal vi gå hjem? Ja, yeah. Det lyder som en god idé. Kom, børn, vi skal hjem til. Og jeg følger jer hjem. Husk lige det.